sammen, velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der er jeg mega excited, jeg er helt oppe at køre, jeg glæder mig så meget til den her video, og jeg har ventet på det i så lang tid. Og i den anledning, der har jeg taget flot ørering på. Synes jeg selv. Jeg tror faktisk ikke, jeg har set det her på dansk YouTube før, derfor er jeg endnu mere excited, tror jeg selv. Jeg har fulgt rigtig meget med de amerikanske YouTubere, og det er også derfor, at jeg interesserer mig rigtig meget for det her kinesiske og Kina og eBay og Wish-videoer og sådan noget, fordi jeg følger meget med i det, og det er nogle videoer, jeg selv ser rigtig meget. Og det er jo september lige nu, lige om lidt er det oktober, og der sker noget i oktober, som vi nogle af os fejrer i Danmark. Det der nemlig sker, det er i oktober, der er det Halloween, og i den anledning har jeg købt nogle Halloween-kostymer hjem fra eBay. Og jeg glæder mig sindssygt meget, fordi jeg har ingen forventninger, jeg har aldrig prøvet det før, jeg har set andre, men overhovedet ikke forestillet mig, at der er noget, jeg skal gøre. Men nu gør vi det altså, fordi jeg kan vildt godt lide de her videoer, og jeg tænkte, lad os prøve noget til det danske YouTube, som det her. Altså nogen, der har lavet det før, eller set det før, så vil jeg gerne sige undskyld på forhånd, så jeg ikke står og siger, at det er mig, der får det på det, fordi det er det overhovedet ikke. Men jeg har 4 kostymer i dag, som jeg skal vise jer. Hvis du rigtig godt kunne tænke dig flere af de her videoer, så like den endelig, så kan det godt være, der kommer en ny en. Måske. Men jeg synes bare, at vi kommer i gang, inden jeg snakker for meget. I princippet så burde alle de her kostymer være under 100 kroner, fordi det var meget vigtigt for mig. Jeg kom til at lave en lille bitte fejl, og den fejl viser vi først. Jeg har nemlig et agtigt supermands kostyme her, eller andet superhelst noget. Og den kostede faktisk ikke særlig meget. Jeg kommer til at skrive priserne på listen. Jeg kommer til at skrive priserne på skærmen. Men jeg kom helt til at glemme, hvad der var fragt på. Så den blev faktisk over 100 kroner, og jeg er altså ikke blevet taget i 12. Hvilket jo var rimelig fedt, fordi det kunne jeg selvfølgelig have blevet gjort. Så den har jeg måske en lille smule forventninger til, fordi den har faktisk betalt mere for end alt det andet. Så lad os bare åbne den. Det her, det er en heldragt, kan man vist godt kalde den. Jeg ved faktisk ikke præcis, hvad hun superhelt er, det skal jeg forestille. Jeg kommer til at tænke på en med sådan noget mørkt hår, og så har hun ting i ansigtet, men jeg ved sgu ikke rigtigt, om det er hende. Jeg er ret sikker på, at jeg bestilte den her i en medium, hvis der var større. Så det er fordi, at jeg var helt vildt bange for, hvis det var en small, at jeg selvfølgelig ikke kunne passe den. Jeg vil sige, at den virker faktisk ret god. På den måde, jeg var ret bange for, at det ville være meget gennemsigtigt. Det synes jeg ikke, det ligner. Jeg synes så, at den har sådan en underlig en på skrevet. Sig mig det. Det ser lidt sjovt ud. Ej, umiddelbart kan jeg faktisk godt lide den. Jeg synes ikke, den virker sådan dårlig. Okay, ja. Okay, flot. Jeg kan se, at jeg har bestilt den i en medium. Og det er 84% polyester og sådan noget spandex. Sådan nogle frække ting, er det ikke? Okay, altså sådan er rimelig positiv om den her, vil jeg sige. Nu skal jeg selvfølgelig lige prøve den på. Men jeg synes faktisk, den virker umiddelbart rimelig cool. Og det kan jeg faktisk godt lide. Så indtil videre er der selvfølgelig en tommel op. Er det meget underligt, hvis jeg føler mig mega godt tilpas i den her? Altså, jeg føler sådan, at jeg kan hoppe rundt og bare være... Altså, medium passer mig helt perfekt. Jeg tror altid, hvis det var en small, han sidder meget mere stramt her. Og lige nu får jeg ikke sådan en ordentlig camel toe, det er meget godt. Jeg synes, det er lidt sjovt, at den bare sidder snoret på min krop. Man kan så også mærke, hvor jeg har trusser på lige nu. Det er så ikke særlig fedt. Jeg synes bare, at den er mega nice. Det er der, hvor jeg tænker, hvorfor skal jeg ikke tage Halloweenfest i år? Fordi det har været meget så fedt. Også fordi det er bare sjældent, at man kan købe sådan noget her i en butik i Danmark. Så jeg synes, det er vildt fedt. I forhold til, at jeg har givet en lille smule mere for det, end jeg forventede, så synes jeg bare, at det er okay. Jeg har helt meget lyst til at tage den her Halloweenfest lige nu, eller sådan et eller andet. Jeg synes, den er så fed, den her. Sidder så godt, og den lever helt klart op til de forventninger, jeg havde. Men problemet er jo selvfølgelig, hvis man skal tisse, det bliver ikke særlig godt. Men jeg kan virkelig godt lide den. Den får en kæmpe tommel op. Den er mega sej, den her. Well done, eBay. Okay, okay. Oh. Jeg kan overhovedet ikke huske, hvordan det her ser ud. Det er måske omkring 2 måneder siden, jeg bestilte det her. Så jeg kan umiddelbart ikke lige huske, hvordan det ser ud. Jeg vil linke til de ting, jeg kan finde nede i beskrivelsesboksen. Men jeg bestilte den her stuepige, som jeg ville mene skulle være en kjole. Det ligner jo pænt meget ikke en kjole. Den er virkelig, virkelig kort. Ekstremt kort. Ja. Kan I se det for jer, eller hvad? Til den stuepige, så hører der også et hårbånd med. Den ser meget lille ud. Det ligner næsten til et barn, det her. Det er, hvad jeg har bestilt det her til et barn. Og så er der noget. Ej, det er lort det her. Er det her for trusser, eller hvad? Oh my god! Hvad fanden? Det skulle være en g-streg, mand! Okay, det er nok ikke til børn, det her. Jeg har set nogle af de amerikanske YouTubere, de viser også i rigtig mange af deres Halloween-kostymer, der får de faktisk undertøj med, hvilket er sådan rigtig underligt, eller meget underligt, fordi altså, så må man nogensinde ville bruge den her, jeg siger det bare. Altså, den dækker det her. Okay, men det der også var med, det var sådan nogle her, som jeg tror er sådan nogle til hænderne. Jeg synes måske, at det her er måske, okay, en til hals og hænder. Okay, de er ikke så pæne. Den glæder mig så lidt til at prøve, fordi at jeg kunne ikke forestille mig, at det ville være så godt. Og så er der selvfølgelig nogle hofteholder med, men der er ikke sådan nogle strømper eller noget til, så jeg glæder mig til at prøve. Det føler mig faktisk værd til pas i det her, vil jeg nok sige. Man kan sagtens se, at den faktisk er rimelig kort. Jeg har selvfølgelig også trækket en masse ind under, så jeg ikke får hævel.
Jeg føler mig så utilpas, at noget synes skulle være løgn. Man kan også se, at den faktisk er for stor i længden her, fordi den sidder ikke særlig godt. Nu er jeg jo selvfølgelig prøvet den op her, så man ikke kan se noget her. Vil jeg selv mene. Måske skal jeg lige tage den højere op. Så der. Jeg kan ikke passe den her, der sidder her. Jeg kan jo simpelthen ikke få det her ned over hovedet. Altså, hvad lille hoved tror de, jeg har. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg skal sige, fordi på en eller anden måde er kjolen jo i sig selv meget sød. Hvis man ligesom mig har et par gamasjer eller noget andet på, for at klippe dem her af, så kan det jo godt gå, hvis jeg virkelig ikke vidste, hvad jeg skulle være. Men det var nok ikke sådan, jeg ville række ud efter. Jeg synes også, den her den er ret akavet. Den kan man nok også lave lidt bedre selv. Og så bare købe sådan en ting, man går rent med, og så er man stupid. Hun, det skal være for frækt med et par gamasjer på. Selvfølgelig, ellers man har en kæreste, kan man også bare show up like this. Men det har jeg jo ikke, så ja, lad os komme videre i den her sag. Ej, jeg kæft, ja, nej, jeg vil nok ikke anbefale den her. Jeg synes ikke, at den er vildt god forhold til, hvad man får. Og hvad du betaler, den har ikke været sindssygt dyr, det vil jeg ærligt sige. Men ej, jeg synes ikke, den er særlig god. Måske noget lidt mere sådan rigtig Halloween-agtigt. Der har jeg en kittel. Eller hvad fanden er det? Nå, ja, det er sådan en sygeplejerske kittel, som der er blod på. Det er bare fordi, den ikke er lynet, så kan jeg ikke se, hvad det forestillet. Der er også en hat med. Ej. Der er flere trusser. Så hvis man er på udkig efter eBay-trusser, så kan man bare købe et kostyme. Og rigtig lækkert, så er der faktisk også blod på de her. Men jeg så det godt lige sådan nogle, så man selv kan justere, hvordan den skal sidde. Altså, den er vold lille, den her trus. Sådan der. Ja, ja. Ja, ja. Der er en lille gæsteren her. Umiddel. Jo, her. Hat. Nå, er det en hat, det her? Hvad fanden med grøn? Altså, den burde vende den her vej, fordi der er der selvfølgelig sådan en kors, ikke? Men når... Lad os sige, om jeg rigtig forstod det. Jeg forstod det bare overhovedet ikke. Okay, det forstår jeg. Der er sådan en hat til. Den forstår jeg ikke lige, hvordan den fungerer. Måske sådan her, og så skal man have det sådan bagpå. Det er jo ikke så godt, når jeg har hovedet sat op. Jeg tror faktisk, at den er okay, fordi man så kan justere. Altså, det kan man jo ikke engang flot. Man kan lyne den. Den er lidt mere sådan Halloween-agtig, kan man sige, hvis man skal være uhyggelig. Jeg tror faktisk, at den er okay. Jeg kunne ikke forestille mig, at den var virkelig elendig. Now I'm a sexy nurse. I ser, hvad den har hat på. Sådan helt ærligt kan jeg ikke finde ud af, hvordan den der hat den skal sidde. Nu ved jeg godt, at jeg har en knold på. Men om den skal sidde sådan her bag, eller om man sådan skal sætte den sådan her. Jeg vil jo nok sætte den sådan her, men jeg kan jo ikke have det her ned over min hoved, hvis jeg ikke har en knold. Jeg synes faktisk, at den er fin, hvis man kan sige det sådan. Du kunne sagtens købe en t-shirt og male den med noget fake blod, og så bliver det jo nok rimelig meget billigere. Men generelt for hvad jeg har købt, så synes jeg, at den er god. Den her tror jeg faktisk er den eneste, jeg ikke har linket på. Jeg skal selvfølgelig nok prøve at finde det. Men jeg har ikke det, jeg har købt i hvert fald, fandt jeg lige ud af. Altså, jeg kan ret godt lide det. Jeg kunne sagtens finde på at have det her på til en fest. Jeg synes, den er... Jeg kunne sagtens finde på at have det her på, hvis jeg skulle til Halloween-fest. Og så altså, gøre lidt mere ud af nogle detaljer eller sådan noget, selvfølgelig. Og jeg synes egentlig også, det er fint nok, men man kan lige så godt lave det selv. Så det er lidt sådan en variation med, hvad man vil. Men jeg synes selv, at kjolen, den er helt fin. Den er også en lille smule kort. Jeg vil også måske tage nogle gamasjer ind under, måske nogle hvide og lave blod på dem. Så det matcher lidt. Og så synes jeg selvfølgelig, at det er sådan et for nogen fræk, det man kan hive ned. Men ja, sådan er det jo den her kjole. Men jeg synes, jeg kan faktisk godt lide den. Den må godt få en tommel op, fordi den kan jeg godt lide. Den sidste, jeg har her, er faktisk en af dem, jeg decideret gik ind og søgte på. Rigtig mange af de andre har jeg bare fundet. Men jeg har set det her Super Mario-kostyme rimelig mange steder på eBay og på alle mulige sider. Og jeg var simpelthen nødt til at se, om det reelt er godt. Mega nice, så er der først den her Super Mario-hat. Mega cute. Jeg ved ikke, om den kommer til at sidde særlig godt, men det finder vi ud af. Så er der en helt almindelig faktisk rød t-shirt. Den er sådan rimelig stor i det. Og så er der selv den her, ligesom sådan et skørt-agtigt. Hvad er det? Rimelig kort, vil jeg sige. Men så er der de her snore, som så skal sidde op. De er så rimelig store, de her snore, men som ikke. Jeg tror faktisk, hvis jeg skal være sådan helt ærlig her, så tror jeg faktisk ikke, at det er det særligt svært at lave selv. Så bare skaffe en rød t-shirt eller en eller anden form for blå nederdel og sætter nogle hvide ting på. Og nu skal jeg ikke sige bare, men så syr noget blot på, så har du faktisk lavet det her kostyme. I forhold til, hvad det koster på internettet. Jeg tror, at de her snore, de er rimelig store i forhold til mig. Det kommer selvfølgelig an på, hvor langt den skal sidde ned. Men jeg glæder mig så meget til at få det her, fordi jeg har virkelig set mange steder, at det er så cute. Så jeg glæder mig til at se, om det overhovedet går på mig. Det glæder mig virkelig til at prøve det her. Er det her et overskæg? Jeg har en slet har super meget. Jeg håber, det her det var med til det outfit. Fuck, hvor nice, mand. Okay, det går godt, det her. Jeg vil sige, det er jo alt for stort, det her. Og det kunne jeg nok godt lidt selv se. Hvis man nu sådan selv var lidt som mig, kunne man sagtens få den syet sådan her. Og få lavet dem her mindre, og selvfølgelig sådan sidder. Fordi det er jo meningen, at den skal sidde sådan rimelig langt oppe. Og der er man også nødt til at give masser på, hvis man ikke vil vise alt. Som jeg også sagde, så synes jeg altså også lidt, det er sådan noget, man kan lave selv. Nu har jeg set rigtig mange af de her videoer, hvor der faktisk er rigtig mange, der har sådan et her sæt. Og jeg ved også, at de har givet mere for det, end jeg har. Fordi det her med, at jeg helst ikke vil blive taget i 12. Så derfor så har de ikke
ikke var særlig dyrt i forhold til, hvad man kunne give. Der er virkelig mange fodre dem her, som måske omkring 130 kroner, som jeg tror er meget bedre kvalitet. Jeg ved det ikke, jeg skal ikke gøre mig klog på det. Men jeg kan vildt godt lide det, jeg synes det er så sødt, men detaljen er bare, at jeg selvfølgelig ikke kan passe det, så det er jo ikke særlig sødt. Den her hat, jeg føler mig ret akavet, jeg kan ikke rigtig se mig selv. Jeg føler ikke, at den sidder særlig godt, men jeg kan vildt godt lide det, og jeg kunne sagtens overveje at mixe lidt med et eller andet og få den syet, fordi ellers så sidder den jo hernede, og det går jo ikke. Og nu kan jeg godt finde ud af at sy, så det kunne jeg sagtens finde på at gøre. Eller jeg føler, jeg kan finde ud af at sy sådan lumlumme. Så det kunne jeg sagtens finde på, og jeg synes, det er vildt sødt. Så jeg er sådan lidt ked af det over, at det ikke lige går, men jeg kan sagtens få det til at gå. Kan man sige så? Man kan så også godt lave det her selv, hvis man er en lille smule kreativ, kan man sige. Det var hjertet for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den. Husk endelig at like den, hvis du godt kunne tænke dig flere af dem her. Jeg synes, det har været så sjovt. Jeg synes virkelig, det har været sådan sjovt og anderledes. Og jeg er sådan helt excited. Jeg glæder mig helt vildt meget til at rydde det her op. Men I må endelig gerne like, hvis I kunne tænke flere. Husk endelig at følge mig på Instagram. Det vil stå lige her. Og så ses vi bare i min næste video. Og tak fordi I så med. Hej!